Hold da op, der er mange yoghurt. 1, 2, 3. Bare så meget godt det her. Så får vi 8 yoghurt. Yes. Min oplevelse er i virkeligheden, at jeg får meget mere igen, end jeg giver. Jeg føler ikke, at jeg giver noget. Jeg føler bare, at jeg siger, at jeg er mig selv. Det er jo ikke bøvlet eller besværligt, fordi det er svært at undgå at være sig selv. Det at have en bonusfamilie, for det er det jo. Det er en bonus, jeg har fået så tæt på. Det er skønt. Jeg har fået en datter og en svigersøn og 3 dejlige børnebørn, som kun bor 7 km fra, hvor jeg er. Det kan ikke blive bedre. Hvordan sætter man ord på det der med de der, alle de der knus, man får, og alle de der tilkendegivelser af, at man er vigtig i nogens liv? Det her og det her. Han samlede altså dronningen op her for ikke så længe siden. Jeg tror faktisk, at det er en af de ting, som er det væsentlige. Det er det der at føle, at der er nogen, der sætter pris på, at man er der. Bare er der.